Ja, og nu er det på tide på at få den sidste tur på sæsonen. Og til Rydberg MC i dag. Jeg er på vej over til fætter Thomas. Motorcyklen den står og lige varme op, så jeg ikke står ude her tidlig morgen. Klokken den er snart kvart i 9. Og lad os komme ud på vejen. Det her det bliver måske den sidste motorcykelvideo på Intuiton for i år. Det næste der kommer, det er offroad tur på offroaderen selvfølgelig. Men lad os få lige det sidste gjort klar, så lad os komme ud af døren. Jeg ved ikke hvem der følger med i dag. Det kan være det ikke kun mig og fætter Thomas, men lad os nu tage den derfra. Ja, der er jo en lille smule tåget her på morgenen, og klokken den er 10 minutter i 9. Men nu er vi kommet ud på vejen. Det føles egentlig ikke så galt. Jeg har taget læderjakken på den her gang, og jeg har taget inderfodret i. Så jeg er sådan rimelig godt polstret. Og gode vinterhandsker på. Dem her, de var røvbillige. Det var det tredje par, jeg har købt, og det er de eneste, der er varme. Sjov nok. Dem fra T. Hansen, deres vinterhandsker, de var meget koldere, man lige skulle regne med tanke på det vinterhandsker. Men nu er jeg kommet ud på vejen og køre, og der er lidt tåget. Man skulle ikke tro, at det var en dag, man skulle køre i. Jeg plejer normalt heller ikke at vælge den her slags dage. Men nu er man jo lige smule bunden af, at det er nok den sidste tur for i år. Og jeg tror jeg har 200 km eller sådan noget tilbage. 100-200 km eller noget sådan, så er jeg på 10.000 km i år. Det var fint nok at lige ramme det cifre. For mit perspektiv er det et milesten at køre 10.000 km. Jeg har også oplevet rigtig meget, og det er ikke motorvejskørsel. Dem, der kører rigtig mange kilometer, 20.000 plus, de tager jo sådan noget tur til Frankrig og sådan noget, og det er jo motorvejskørsel, hvor de bare kan tykke op kilometer. Mit er hovedsageligt gjort på små bagveje og landeveje, hvor fartgrænsen er 80. Men som jeg sagde lige før, at nu er jeg på vej over til fætter Thomas, og så skal vi køre derfra. Jeg ved ikke, om vi skal samles op med nogen, før vi kører videre til Rydberg. Nu skal man sige det rigtigt. Og det skal blive hyggeligt. Og som sagt, sidste tur for sæsonen, så skal man jo lige på mandag snakke med forsikringsselskabet og tage af kaskoforsikring og vejhjælpen. Der er jo ikke nogen grund til at have, når den bare står i garagen de næste 4-5 måneder. 5 måneder nok. Men det skal også være sjovt at så teste af, om vi tager intercom på, for jeg har jo 2 mikrofoner i det her hjelm. Et ved min mund, og et ved den ene af højtalerne, så man kan høre, hvad den anden siger. Jeg har faktisk monteret det for i år, tror jeg, eller var det sidste år. Og det er aldrig blevet prøvet af. Så det skulle være sjovt at prøve det, så man kan høre begge dele af samtalen. Ja, så vil jeg være over ved fætter Thomas. Jeg vil sige, at det til ekstra fodret i jakken, det var nok en god idé, fordi jeg kan næsten ikke mærke noget kulde af nogen slags. Vi har 12 grader eller sådan noget deromkring. Og jeg håber på, at det bliver en hyggelig tur i dag. Med noget varm kaffe. Hernede kan det høres. Hold lige godt. Men det er altid sjovt, når man kommer ned på ens favoritkøretøj der og er sej ned i sin gamle barndomsgade. Altså de favoritkøretøjer, det er den der handyscooter, der er så højere? Nej, det er med fremtidskøretøj. Det er det kraftigt.
Og så, men der, jeg kan se, den kur der, den skulle have fyldt op med bajer. Nå, så tager han en offroad også. Ja, selvfølgelig. Han trykker lige på knappen. Det er forkert, at du trykker på. Han ved ikke, hvor han skal, nej. Han skal tydeligvis op på forstået. Skråt op. Nej, men dengang man var knejt, ikke? Der var der ikke noget, der var federe, end at så komme hernede i Viby. Dengang man var knejt og ligesom skal blære sig lidt, og så komme på en motorcykel, som vi kører på nu. Det var fandme sådan blærefaktor nummer 1. Blærefaktor? Blærefaktor. Ja, nu har du bare en løs blære. jeg kan ikke holde min blære. Det er det, jeg mener. Faktisk, jeg ser, så går mig selv våd lige nu. Det er varmt, men jeg ved, det bliver koldt igen. Har du begyndt at købe de der voksenblære? Voksenblære? Nej, ikke endnu, men jeg har fundet god rabat der i den nye klub, jeg er kommet i der. Voksenblære.dk. Ja, det er Hvad her det? Men nu er vi i hvert fald på vej ud for at så køre på Viborgvej, og vi skal ud og mødes med Michael og Ole. Ude ved Michael. Kæft, han er de gang med at rive ned der. Sådan. Er du tilfreds nu? Nej, det gør jeg faktisk, Thomas. Gør du det? Ja. Jeg plejer bare, nu skal vi have benolade på. Benolade. Jeg tror, du skal flytte dig. Ja, men lad os så få noget benzin på, så er vi det i hvert fald helt sikre. Ja. Tak for i aften. Tak for i aften. Så cirka 100 meter fra nu af. Og kommer ud til Michael her. Ja. Her er vi Jakob og Thomas går ind i indkørslen, og så står Michael og Ole der. Ole og Michael. Okay, jeg kom ikke videre med dem. Nej, det er lidt for tungt til det. Ja, det er det. Hello boys. Der er godt nok vindstille i dag, hva'? Ja. Mærker ikke men det der altid noget. Bare lidt for fugtigt i luften. Det er der. 30. Og lige går også se. Michaels nye motorcykel. Jeg har haft modellen nyere end den her med den nye bagende. Jeg er sikker på, at den der også med indsprøjtning. Min, det var fuldkåbe. Det her, det er en naked model. De går godt. De lyder godt. Men jeg skulle bare aldrig have købt den med kåbe. Det skulle jeg aldrig have købt. Hvor det er som en road racer. Det her, det er trods alt lidt mere behageligt at køre på. Men de går godt. De lyder godt. Har du ikke styrken til det der? Skal det være, du skal have en god løb med bakgear, du? Du har ikke kunne stå fast, ikke? Og din mongol. Ja. Ja, det første jeg sagde, at Thomas han spurgte om jeg skulle til Ryberg, der troede jeg faktisk, han skulle tage, så han skulle have en ny motorcykel igen. Ja, men det skal han da sikkert også. Det kan være, han har købt en skud over også. Han har det, det går ikke langt på noget. Ja, der blev så er det udrykning køretøj. Ja. Det er jo nødt til at køre med sådan nogle chopper, så er det nødt til at have udrykning på. Kickstarter, mand. Ja, du har både shit, mand. med og har du sendt det til Mario? Han er da mega misundelig på det der. Hvem er bagpå? Nej, der er ledningerne ikke langt nok.
Hvad så? Skal vi rulle, eller? Gør noget. Jeg fanger. Skal vi bare stå og så sparke til hinandens bagdæk? Hvad siger I? Det her, når du kører ud til Rødberg, vi tager lige de der varer, der er ikke for mange små på. Ja, det er kun vores varer. Men nærmere eftertanke, Thomas, med din, ikke også? Så tror jeg mere, at det er den klemmer på lejet, end da lejet det er gået. Nej, Thomas han kiggede på det i går. Ja, men... Han siger, det er godt. Ja, det vil han jo sige, fordi det er ham, der skal reparere det. Ja. Men jeg gjorde det samme på min offroader. Ja. Der var den lidt for løs, så spændte jeg den. Ja. Og så blev den sådan der. Ja. Og så løsnede den lidt igen, så den perfekt. Der er sådan et punkt, du ved, som sætter lift under, eller bundkraft under. Og du ved, lader rettet, eller styret arbejde, stopper den. Yes. Det kan du ikke dreje. Okay. Kommer lige en bil. Er du med, Thomas? Ja, lige om lidt. Nej, jeg kører. Jeg så når jeg kommer med ud. Bare kør, Thomas. Så er vi på farten igen. Jeg troede faktisk, vi skulle den anden vej. Nå. Yes, du kom bare. Sådan. Lige i hovedet på mig. Ja, det er dejligt. Dejligt. Og dejligt. Nu efter den brænder der på en Harley, skal du have tanket igen? Nej, jeg skal have slukket og tændt igen, fordi det er bedst at stå fra nu. Ja, den kan ikke lide, at baghjulet det drejer rundt, og det gør forhjulet, ikke? Nu ser vi, om der er mange, der møder op. Vi har 2 motorcykler bagved os, så Thomas. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Men det er jo et spørgsmål, om det her det er den sidste tur for sæsonen. Det er det ikke. Så er vi ved at være der. Er der frit? Der er fri. Nå, kameraet det døde lige før vi kom til byen, så nu er vi i hvert fald kommet og holder motorcykel derovre. Vi holder her, lige så nyligt som det kan blive. Der holder der nogle motorcykler. Jamen officielt den 1. januar, og det er officielt, at vi har fået ud, og alt er godkendt i går. Ja, nu har vi det. Jo, det er den. Jo. Ja, det har I. Ja, det har vi fået aftalt. Jeg havde faktisk troet, der var mange flere motorcykler. Det kunne være godt med en lille kop kaffe. Jeg skal ikke købe flere handsker. Jeg har sagt, du nævner så mange. Ja. Kan man altid kigge. Men mine sommerhandsker, de er godt nok ved at være slidt. De er helt tilbage fra dengang, jeg havde Jønsungen. Ja, okay. Sammen med bukserne, de er også fra dengang. Ja. Nå, bare den der. Ja, det er
lang tid. Jo. Hvad så? Fandt du noget? Få nogle ørepropper. Ørepropper? God. Sådan der, de 2 korte med de 2 lange. Det er derfor, du har fået navnet Michael P. Ja. Jeg kunne lige mærke dig af. Jeg kom til at gale heroppe. I hvert fald her på efteråret, ikke? Og så er det jo der, man virkelig mærker, hvad man har brug for at så køre forår og efteråret. Ja. Sommeren, det kræver ikke så meget. De her, dem mig og Thomas, vi har, men det passer jo til den slags motorcykler, men de er satme så rare her på. Du ved. Jeg skal have mig noget kaffe. Mere kaffe. Det er godt med kaffe. Sådan der. Jeg har fundet ud af, at der er pølser herude. Thomas, vi bliver nødt til at få nogle pøller. Står Michael og Ole derovre. Er de nede i pølserne nu? Det er det. De står derovre, og så godt der sig. Utroligt. Du kan godt lige have sagt til. Sådan, så har man været oppe og hente pøller. Eller i hvert fald en pøl. Og ingen brød. Det er nok sådan her. Fuck, det er varmt. Var det godt med en pøl, Michael? Var det godt med en pøl? Ah. Ole, han ser fast derovre. Jeg ved, hvor Fætter Thomas blev af. Jeg tror aldrig, jeg har været inde i det showroom, der er der. Det lugter nyt. Det er alt for nyt for mig, det der. Kommer stadigvæk flere folk. Holder hele vejen op ad gaden der. Vi holder hele vejen dernede af. Du kan kigge væk på den rygsøjle. Hallo boys. Hvad så? Jeg troede, det var en toiletrulle, du havde. Jeg kan bare kun køre lige ud. Ja, vi finde nogle lige veje, så så som der stod med den der, Michael, ikke? Koppen, så troede jeg, det var en rulle med toiletpapir. Det var min første indtryk. Kronen var meget for ret. Nej, den lås. Så når jeg tager sving, så er det ligesom om det hele modarbejder bare. Hvordan med din dæk? Ja, jeg troede til at starte med det. Men jeg er glad for, at jeg ikke skal støvsuge det gulv. må man sige hej til den? Ja, så sig dig hej. Det er til hunden, så er det ikke til dig. Kæft, den er sød. Nå, men så skal vi nok til at hjemme af. Jeg skal lige huske at skifte batteri i kameraet. Ja, det er ikke din, den der, Thomas. Nej. Så kører vi igen. Og jeg glemte selvfølgelig min støttefolie. Det har jeg jo så aldrig prøvet før. Hvad, Michael, vil han køre bagerst, eller hvad?
Ja, kære folkens, så har vi været ved Rydberg. Og nu er turen sådan set bare vejen hjem af, men filmer noget, om der sker noget interessant, hvis ikke andet. Så kør forsigtigt derude og pas på hinanden. Kan I have det?